det er bare virkelig rart at få sådan en god modtagelse af ens nye studie. Og man føler allerede, at man bare har truffet det rigtige valg, og man bliver glad for at gå her. Der er virkelig bare åbne arme og smil over det hele. Vi har jo to introdage, officielle introdage, som vi planlægger på tværs af alle ingeniørerne, hvor der både er ansat tutorer og mentorer til at tage hånd om de nye studerende. Dagene går så egentlig ud på at gennemføre nogle sociale aktiviteter og introducere dem for de praktiske ting. Målet er egentlig at få dem i gang både med det sociale, men sågar også det faglige og det rent praktiske faktisk. Studiestarten var helt klart det, der var helt afgørende for, at man kom godt i gang. Alle mine venner, som der er, jeg har skiftet bekendtskab med igennem starten på studiet, det kommer 100% af de arrangementer, som vi holdt. Det har betydet alt. For det er, at jeg er så glad for at gå her, som jeg er i hvert fald. Jeg synes, det er rigtig godt, at det er andre studerende, der sådan kommer og viser en, hvordan deres hverdag er, fordi det kan give et godt indblik i, ja, hvordan livet er som studerende. Fordi det er, uanset hvad man har lavet før, så er det noget nyt, man kommer til, og en ny hverdag. Jeg havde selvfølgelig håbet på, at der var nogle mennesker, jeg ville klikke med, og det synes jeg, jeg har gjort. Jeg tror, det bliver nemmere at gå på studiet, når man har fået nogle venner. Nemmere at dukke op til klassen, nemmere at have noget at glæde sig til. Og vi kan hjælpe hinanden med at få motivationen tilbage, hvis den forsvinder. Det vi har arrangeret i dag, det er noget, der hedder Ida Zip Games. Det er en masse forskellige poster, de skal rundt på. Og der er de samlet i deres klasser, så de kan få lov til at have lidt sjov og ballade. Det er pisse sjovt. Der er en masse forskellige poster over det hele. Ja, så skal vi bare dyst mod de andre hele dagen. Jeg tror, det sociale fællesskab, det er altafgørende, når man går på studie. Det er i hvert fald min opfattelse. Jeg får mere ud af, at det er tutor, der fortæller mig, hvordan det er at gå på studiet. Og det giver os bedre indblik i, hvordan det er som studerende. Og får det videre af nogen, som allerede går der. Det er super dejligt og vildt rart. Jeg får en helt tryghedsfølelse også af det. Fordi så føler du mere klar til studiet. Det er min tredje gang nu. Jeg er tutor, så jeg har egentlig været med i studiestarten. Alle de år, jeg har gået her. Og det er for mig ret vigtigt at give det her gode billede af, hvordan uni er og alle de forskellige ting, det kan. Jeg glæder mig helt vildt, men det gjorde jeg også før. Så nu, hvor jeg kender folk, så er det bare endnu federe at skulle starte til undervisning.